skal vi snakke om 5 ting, som man ikke skal gøre, når man kysser. Det at kysse en anden person, det er ikke nogen stor videnskab, men jeg vil sige, der er alligevel nogle ting, som man bare ikke skal gøre. Så får du altså bare verdens bedste kys. Ja. Regel nummer 1. Zigt! Nej. Regel nummer 1. Lad være med at åbne øjnene. Please, hold dem lukket hele vejen igennem. Jeg har prøvet så mange gange, hvor det er sådan, jeg har åbnet øjnene, og så har jeg bare set mennesker, der stod sådan her. Og det er bare ikke lækkert. Det er virkelig ikke lækkert. Og jeg har faktisk også prøvet på et tidspunkt, hvor jeg igen var så dum at åbne øjnene. Og så guess what? Så havde den anden person fucking også øjnene åbne, og jeg var sådan en... This is awkward. Luk øjnene igen. Lad være med at åbne øjnene. Det er ikke noget kønssyn. Bare føl det i stedet for. Nogle gange er det faktisk bedre bare at forestille sig personen og forestille sig hele momentet i stedet for at se det. Hvor mange gange har man ikke set nogen, der står og oversnæver hinanden på gaden, hvor man bare tænker, get a room. Så lad det være. Regel nummer 2. Lad være med at synke dit spyt, imens du kysser et andet menneske. Jeg har prøvet det så mange gange, både mig selv, men også dem jeg har kysset med, hvor det er sådan lige så, imens du har kysset, hvor man kunne mærke det der, hvor man bare tænker, altså det er meget bedre end det ender i min mund, men stadigvæk. Det med at kysse et andet menneske, det skal være så intimt og så lækkert, og så bliver det bare sådan, og man tænker bare, hvorfor gjorde jeg det overhovedet? Og det værste af det hele, det er, når det er sådan, du kysser et andet menneske, hvis du sådan virkelig, men snæver et andet menneske, så får man jo masser af sådan mundspyt op i munden, ikke? Og så når jeg sådan tit tænker over, hvad kan man gøre, når det er så, man har så meget mundspyt, og det bare sådan kører rundt i munden. Man vil jo ikke have det, det kommer ind i den anden persons mund. Så jeg vil sige, det bedste, man kan gøre faktisk, det er, du ved, måske lave en sådan lille, sød lille pause-agtig ting, hvor man lige kan... Så lad være med at synge dit spyt. Det er mega ulækkert, det lyder ulækkert, det er ikke charmerende. Så lad det være. Regel nummer 3. Please, lad være med at tænke for meget over det. Jeg er sådan en person, jeg overtænker alting. Imens jeg er sådan noget kysser af en menneske, så jeg begynder at grine, for jeg bare sådan, endelig gør vi det. Jeg er bare så glad, og jeg er bare sådan, og den anden person har sikkert tænkt, kysser jeg dårligt? Er det skidt det her? Kan du ikke lide mig? Griner du mig? Hvad? Men det der med, at jeg overtænker situationen, jeg tænker, ej, hvor er det bare dejligt. Så bliver jeg bare så fjollet, og jeg bliver så glad, og jeg bliver så... Og jeg synes bare, jeg har prøvet det et par gange, hvor det er sådan, jeg bare har været alt for fjollet til at kysse, og jeg har bare været alt for glad og alt for excited. Og så ødelægger jeg det for mig selv. Når du endelig er i momentet, så smid alle hæmninger, smid alle tanker, bare vær i momentet, fordi ellers så kan det faktisk have den modsatte effekt. Jeg har været der, jeg har prøvet det, jeg har gjort det alt for mange gange, og jeg prøver virkelig at lægge det fra mig. Så please, lad være med at tænke for meget over det. Så lad det være. Regel nummer 4. Lad være med at gå på opdagelse i andre folks munde. Det er så ulækkert. Jeg så på et tidspunkt en fyr, som jeg synes var rigtig, rigtig sød, og han var bare super dejlig, og de første par gange, vi havde kysset, der var det bare sådan, du ved, hurtigt tandekysser. Men da vi så endelig begynder sådan virkelig at kysse, og hvor det var sådan, det var sådan med tungen og det hele, så blev det bare sådan alt for meget, og det var som om han gik på opdagelse mellem mine tænder og ved min tandkød, og det var bare sådan, hvor man tænkte, hvad laver du? Du er så ikke på rumrejse lige nu. Du skal bare kysse mig for fanden. Det var virkelig ubehageligt, og virkelig også bare ulækkert. Jeg har sådan, du behøver sgu ikke at mærke min gane, det er her det foregår. Lad være med at gå på opdagelse i andre folks munde, lad være med at stikke tungen hele vejen ind, og så lave vinduesvisker-effekten. Det var ulækkert, og det føles ikke særlig rart. Lad være. Så lad der være. Og regel nummer 5. Den sidste regel, og nok også den aller vigtigste, det er, lad være med at tænke på en anden. Det er bare så unlikable, og jeg vil sige, det kan faktisk mærkes. Hvis det er sådan, du kan mærke, at den person, du kysser med, ikke rigtig er til stede, og bare kysser i sådan forskellige rytmer af, hvordan du kysser og sådan noget, så er det altså tit og ofte, fordi personen har hjernen et helt andet sted, og måske tænker han eller hun endda på den person, som de kysser med i sidste weekend. Så det er ikke særlig behageligt at være til stede og være der, som sagt, og så også bare sørg for at følge hinandens rytme, fordi på den måde, så bliver kysset altså bare mega lækkert, og mega hyggeligt, og mega lækkert, og bare... Så lad være med at tænke på en, du har kysset før, eller en anden, eller Jennifer Lopez, eller din mor, I don't know. Tænk på at være i momentet og nyde det. Om det så kun er 5 sekunders kys, så er det bare 5 sekunder in heaven, og det skal eddermame nydes. Og lad være med at tænke på en anden. Så lad det være. Det var faktisk mine 5 gyldne bud på, hvad du ikke skal gøre, når det er sådan, du kysser et andet menneske. Ikke at sige, at jeg er ekspert overhovedet, for det vil fandme også være mærkeligt at sige, at man er ekspert i, hvad man ikke skal lave, når det er sådan, man kysser. Men jeg synes alligevel, det er 5 virkelig vigtige punkter. Så jeg håber virkelig, at den her video den kunne hjælpe jer, hvis I er nybegyndere i forhold til det der med kys, eller hvis I har lavet nogle af de her fejl her, og tænker, damn. Hvis I kunne lide videoen, giv den et kæmpe thumbs up, og så subscribe til kanalen, hvis I ikke allerede har, og lad mig vide, hvis I gerne vil have nogle flere af de her 5 ting videoer, fordi de er ret sjove at lave. Men tusind tak fordi I så med, og jeg elsker jer alle sammen mega monster meget. Kæmpe kys til jer. Hej!